Grøntsager, dem kan man ikke få for mange af, men det er ikke helt ligegyldigt, hvad det så er for nogle grøntsager, man putter i sin indkøbskurv. For eksempel så kan man få 10 kilo rødbeder og gulerødder for nøjagtig samme pris, som hvad 1 kilo hovedsalat det koster. Hvis man fylder godt med grøntsager på tallerkenen, kan man spare mange penge på madbudgettet. På Suhrs husholdningsskole underviser man blandt andet i, hvordan man laver mad på et smalt budget. Eleverne har i denne uge fået 20 kroner per person per dag til al mad. 20 kroner, det lyder jo helt vildt. Altså, det er noget, man køber slik for. Altså, man går lige ud og køber en sodavand til 20 kroner, ikke? Det kan bare ikke lade sig gøre, altså. Det synes jeg, det er for lidt. Til at starte med er det sådan meget, man tænker, det kan ikke lade sig gøre. Men altså, det har jo så vist sig, at det kan godt lade sig gøre. Jeg synes, det er rigtig godt at finde ud af, at man faktisk godt kan leve for 20 kroner om dagen. Både morgen, middag og aften. Men man kan altså lave sund og lækker mad til få penge, hvis man tænker sig om. Specielt når man handler ind. Og mange har en idé om, at hvis vi skal have grøntsager, så er det det her, vi skal spise. Hvis vi prøver at lade størsteparten af vores grøntsager være de grove og de tunge, og så pynte med salaten og de lidt lettere grøntsager, så sparer vi dels penge, men vi får også samtidig noget utroligt velsmagende mad. Hvis man kun kan en måde at tilberede rødbeder, pastinakke eller gulerødder på, så kan man godt køre lidt træt i det. Vi skal eksperimentere med at lave forskellige tilberedninger. Igen, når vi er i supermarkedet, så buner hylderne af utrolig mange farvestrålende ting. Hvis man kigger nøjere efter, så vil man se, at der, hvor det er billigst, det er faktisk de ting, der er i sæson. Ting, der er i sæson, har altså den bedste smag. 100 gram salat, 200 gram rødfrugter, så har vi 300 gram her, og så kan vi nøjes med at sige 125 gram kød. Så kan vi skære vores kødmængde ned også. I stedet for at betale 50 kroner for vores kød, kan vi bare nøjes med at betale 25 kroner. Vi skal prøve at tænke vores tallerken på en anden måde og sige, grøntsagerne det er måske 2/5 af tallerken, kartoflerne 2/5 og kødet 1/5. Hvis vi også tænker sådan, når vi køber ind, så får vi en sundere mad, og vi får en rigtig god besparelse. Du kan finde opskriften på de ovnbagte rødfrugter og få inspiration til, hvordan du bruger flere af de sunde og billige grøntsager i din mad på surshus.dk/opskrifter.